Nogle gange kan det være en god idé at rydde op på skrivebordet på Canvas, altså den første visning, man kommer ind på. For eksempel så kunne man rydde op i, hvad for nogle fag man får vist. Og det kan jo være en god idé, hvis man enten har for mange fag liggende herinde, eller bare gerne vil slippe for at kigge på det hele. Og jeg skal ikke bruge Q-klassens hold længere, eller holdvisning længere. Så derfor så går jeg i fag, og hernede, der vælger jeg alle fag, og så scroller jeg ellers bare indtil jeg finder Q-klassen. Og ud for Q-klassen er der en tændt stjerne. Hvis jeg klikker på den, så fjernes den, og det betyder altså også, at visningen på forsiden af Canvas forsvinder. Og det vil vi også se, når jeg går tilbage til oversigten. Q-klassen er væk. Det betyder ikke, at holdet er væk. Jeg kan stadigvæk gå tilbage i fag og lede efter det, og gå ind og kigge på, hvad jeg havde liggende derinde. Jeg får det altså bare ikke vist på forsiden længere.